Den anden parameter, vi så har arbejdet med, det er så den parameter, der hedder forbrugeradfærd, hvor vi har sagt igen, jamen hvis vi skal have vores beboere til at ændre adfærd, det vil sige til at spare på energi, ja, så var en af måderne at gøre dem bevidst omkring, hvad er deres aktuelle forbrug. Og der har vi så prøvet at eksperimentere med at sige igen, jamen hvis nu vi laver nogle systemer, der går ind og viser, hvad deres aktuelle forbrug er, kan det så være nok til at få dem til at forholde sig, kan man sige, kritisk til deres forbrug, og dermed reducere deres forbrug. Og det har vi lavet et lille eksperiment ude i en lille afdeling, hvor det er vist med al tydelighed, at det kan vi. Vores deltagelse i projektet kom i stand i samarbejde med Østerbro i forlængelse af en workshop Energi og Miljø omkring visualisering og adfærd, der dels gik på den rent menneskelige faktor, udover at alle taler om energi og besparelser og de rigtige handlinger. Og det gik på at finde en måde at vise det på og begynde at tage fat på, hvad visualisering kunne gøre og føre til en diskussion omkring adfærd. Teknologien stammer fra de prisskilte, der sidder på forkanten af hylderne i et supermarked, hvor man fra centralt hold kan opdatere skiltene. Det er et billede, og der er en del, der kan få lyst modsat til alt, hvad der ellers i dag har touchbetjening og ting og sager, så er det et fast billede, som bliver lagt på og opdateret. I udgangspunktet 4 gange i døgnet, men det kan man et eller andet sted selv bestemme. Og billedet kan dannes både med tal og grafer og defineres ud fra de energidata, vi samler op. Og man kan få nogle figurer, der sådan indikatorer, eller man kan få konkrete fakta. Det, der ellers er oplagt med, hvad der findes af udstyr, teknisk udstyr, trådløst internet, og så snakker vi lynhurtige tablets af enhver art, og de... Det er bare et mål i sig selv at vise, at det kan lade sig gøre, uden at det koster en bundgård. Det startede med, at vi i afdelingsbestyrelsen blev indkaldt til et møde inde på Østerbro sammen med Ulrik Forup, om vi ville være interesserede i at deltage i sådan et forsøg herude hos os. Og det synes vi faktisk var en rigtig god idé. Og derfor så sagde vi selvfølgelig ja. Kort tid efter kom der en håndværker og monterede små displays i alle lejemålene. De der små skærme er så dem, vi i dag går og holder øje med mere eller mindre regelmæssigt. Der er ganske enkelte, der er ligeglade med dem. Langt de fleste, de er glade for de skærme og dermed oplysninger om, hvordan deres energiforbrug ligger. Det har så ført til, at jeg formoder, at både vand- og varmeforbruget vil ligge lavere her i afdelingen generelt, end det gjorde før de her tiltag blev sat i værk.